Mit navn er Christian Rosenberg, og jeg er rejseleder for Risskov Rejser. En rundrejse til Jordan er en kæmpe oplevelse. På vores rundrejse i Jordan oplever vi et af de smukkeste og vigtigste steder i verden, nemlig den gamle by Petra, som også bliver kaldt for den lyserøde by, som ligger skjult inde i klipperne. Vi kommer til at opleve den jordanske beduinkultur. Og i det hele taget så er det en stor overraskelse for mange at komme til Jordan og opleve, hvor gæstfrit et land Jordan er, og hvor imødekommende jordanerne er. Vi kommer til at opleve en af de vigtigste romerske byer, der lå i Mellemøsten, og som er noget, som kommer som en kæmpe overraskelse for alle gæster, der kommer til Jordan på en rundrejse, nemlig den store romerske by Jerash, som er helt unik. Vi besøger også den gamle hovedstad Salt, som ligger i bjergene lidt nord for Amman. Det er helt unikt, at vi besøger Salt, og vi får en speciel rundvisning rundt i den gamle by og ser de gamle kirker og moskéer. Vi ser et gammelt guvernørpalads, der er lavet om til museum, og det er lokale jordanere, der guider os rundt i Salt. Derudover ser vi også stedet, hvor Jesus ifølge traditionen blev døbt ved Jordanfloden. Og vi besøger selvfølgelig også det døde hav, hvor der er god tid til at opleve vægtløsheden. Det er sikkert at rejse i Jordan. Som turist føler man sig tryg. Og med os, jamen der er man i gode hænder. Det er en region, hvor der ofte er uroligheder. Men det har man ikke mærket noget til i Jordan. Jordan er et utroligt populært rejsemål, som er sikkert at tage til. Og med os, jamen der er man i gode hænder. Det alt overskyggende højdepunkt på vores rejse i Jordan er selvfølgelig Petra, den lyserøde by. Vi bruger en hel dag i Petra. Nogle kender måske Petra fra den tredje Indiana Jones film, hvor Indiana Jones sammen med sin far, spillet af Sean Connery, kommer ridende ind igennem en kløft. Og det er faktisk vejen ind til Petra, som vi også går. Og man kommer så frem til det, man kalder for skatkammeret, som er det mest kendte sted i Petra, det man altid ser billeder af. Et andet højdepunkt er Wadi Rum-ørkenen, som vi kører ud i. Wadi Rum er et stort naturreservat, hvor klipperne og sandet er helt rødt. Wadi Rum bliver i dag kontrolleret af to beduinstammer. Og vi kører ud i ørkenen med beduiner og oplever steder undervejs. Et tredje højdepunkt på turen er at stifte bekendtskab med den tidlige kristne arv, der er i Mellemøsten. Vi besøger det, der kaldes for Mount Nebo, som er stedet, hvor Moses ifølge det gamle testamente stod og skuede ind over det hellige land. Og fra bjerget, hvor der også er en kirke, flot, ny, stor, restaureret kirke, jamen der kan man se ned over det døde hav, ned over Jeriko, som er en af verdens ældste byer, som ligger inde på Vestbredden. Og i klart vejr, jamen der kan man se kirketårnene på Oliebjerget i Jerusalem.